Du ligger lige nu med et 4-tommer søm. Altså et søm på 10 cm inde i hovedet. Og det her, det skal gå rigtig, rigtig stærkt. For 6,5 år siden, der var jeg udsat for en arbejdsulykke på mit fritidsjob på en planteskole. Vi var i gang med at bygge et hønsehus. Det her hønsehus, det bliver skudt sammen med en sømpistol. I det, han så skyder med sømpistolen, så får han holdt sømpistolen skråt opad. Og det søm, der skulle sidde inde i træet, det sidder i stedet inde i hovedet på mig. Lige mellem øjenbrynene. På det her tidspunkt, der kan jeg egentlig ikke mærke det. Lige pludselig så begynder tårerne bare at trille. Det lyder vildt udefra, at man ikke kan mærke det. Men jeg tror, at det er adrenalin, der har rendt rundt i kroppen. Altså på et tidspunkt, der prøver jeg sådan at tage mig sådan op til panden. For sådan at mærke, om der er noget at mærke overhovedet. Hvor at faldgraderne de hurtigt siger til mig, at jeg skal ikke røre ved det. Så på det tidspunkt, der har jeg ingen idé om, hvor langt inde det sidder. Jamen, de læger, som jeg snakkede med, de havde aldrig set noget lignende før. Jeg har aldrig oplevet en, der har været så tæt på, og så alligevel været så heldig. Hvis sømmet det blot havde siddet 2 mm mod højre, så er det ramt det største blodkar, man har oppe i hjernen. Hvis det havde ramt 2 mm længere mod venstre, så havde det ramt nogle nerver, så jeg kunne have været både blind, lam og døv den dag i dag. Men havde det blot siddet en halv millimeter længere inden, så havde det ramt den forlængede rygmarv, også kaldet lillehjernen. Så jeg glemt, hvordan jeg trak vejret. Hold kæft, hvor har det egentlig været tæt på? Hvor har det egentlig været tæt på, at jeg kunne enten have siddet i en kørestol, eller ikke været her den dag i dag? I dag, der lider jeg af kronisk hovedpine, migræneanfald og posttraumatisk stress. Og så en masse andre følgevirkninger af den her ulykke. Jeg har efter den her ulykke erhvervet mig en hjerneskade. At jeg har været nødsaget til at søge om en førtidspension som blot 23-årig. Jeg ved, at jeg har ændret mig fra før ulykken fra en udadvendt pige til at være en meget indadvendt person. Jeg prøver ihærdigt på at grave mig selv frem fra dengang, men det kan jeg bare ikke.